Jeg har altid prøvet at være god. Det er meget krævende. Jeg er en hel hund efter at gøre noget for nogen. Holde frakker, døre, pladser, skaffe nogen ind ved et eller andet og lignende. Brede armene ud, lade nogen græde ud ved min skjorte. Men når lejligheden er der, bliver jeg fuldstændig stiv. Nok en slags generthed. Jeg rusker i mig selv. Slå nu armene ud! Men det er svært at ofre sig, når nogen kigger på det. Så svært at være god i længere tid ad gang. Det er som at holde vejret. Men med daglig øvelse er jeg nu nået op på en time, hvis ikke jeg bliver forstyrret. Jeg sidder helt alene med uret foran mig, breder armene ud, gang på gang. Der er ikke spor i vejen. Jeg er egentlig bedst, når jeg er helt alene.